Hi og velkommen til et kreativt projekt, som kunne ligne gækkebrev-agtig eller et eller andet dekorativ komposition med æg, påskeæg. Og der er de nogle meget hurtige eksempler, som jeg har lavet, for at bare for selv forstå princippet, hvordan man kan bygge op sådan en gækkebrevs-agtig gavekort eller dekoration. Så jeg vil starte, hvis man skal gå og lave sådan en. Så vil jeg vise fra bunden, hvordan har jeg gjort det. Først jeg tager, vi har brug for karton, farver i karton. Det kan være en eller to farver. Faktisk, ting kan variere så utrolig meget. Så har vi brug for blyanter. En simpel blyant, saks og lim. Og det er det. Og jeg starter med den simpleste, at jeg faktisk, nu vil jeg, at jeg skal klippe ud i en ægform, men jeg vil starte med det, at for at gøre det mere sjov, jeg vil prøve lidt at lave min baggrund, ikke så butiksagtig og ikke så industriel, men lidt give min egen præg, sætte min egen præg på komposition. Så. Bare for et forstået princip. Nu har jeg en papir, som har fået lidt personlighed. Så nu burde jeg tegne den der form, som er ægform. Og hvis den ikke bliver præcis, det er fuldstændig ligegyldigt, så giver den ekstra charme, da det ikke fabriksarbejde. Så tager jeg bare saks. Ups. Og klipper mine æg ud. Jeg vil arbejde meget. Jeg vil ikke sige sjusket, men hurtigt, for at I forstår princippet. Nu har jeg min magiske æg. Og har sådan en baggrund. Så hvad gør jeg med æg? Jeg starter med det simpleste. Nu, det gør vi. Sætter lidt liv og lidt mønstre på ægget. Så jeg bare klipper ligesom ind nogle risser. Og så gør jeg det også, at jeg er her. Klippe ligesom små like strimler, ikke på dybt, og ret tilfældigt. Det meste, at jeg viser princippet, jeg kan selv udvikle det bedre og mere bevidst. Se, mine godt stykker, det er lige meget. Nu kører vi, når jeg åbner den, så starter jeg der hver anden af indskæringer og bøjer ned, for at få en lille mønster i min æg. Og så kan jeg gøre også sådan, at de kanter, som jeg har indskåret, den bøjer jeg op. Og det gør jeg også meget hurtigt lige nu, for at I forstår selve princippet. Og så videre. Og det gode ting, at bagsiden er gul, så får man lidt kontrast i de ting, som vi bøjer ind. Bare princippet. Nu har vi den æg, ligesom jeg har. Så har jeg kan se, at jeg vil gerne lave denne baggrund til mere personlig. Og I kan også holde være med det. Det er sådan smagssag. Og nu prøver vi, hvad sker, hvis jeg gør lidt blå. Ja, bare princip. Og nu bøjer jeg også den. Og lege med de kanter, at jeg indskærer dem simpelthen. Den teknik, jeg har lært, eller blev selv inspireret af den sidste projekt og video, som I så, med hvordan man laver blomster. Og her kan jeg lidt bøje dem ind. Og så hvis jeg vil gerne gøre det mere tilfældigt, så kan jeg gøre det ikke så industrielt på begge sider, men lidt varieret. Så nu skal I se. Jeg har baggrund. Nå, har jeg det? Ja, det har jeg. Og så har jeg glemt, at her vi skal også klippe ud i en sådan. Og det skal I undskylde mig. Men det er bare for at vise muligheder, hvordan man kan lege med det baggrund. Og det er ingen regler, hvordan den skal være. Det er bare princippet. Nu er den lille, ups.
So, Baugrund Orange efter min plan. Så har jeg den der. Og så faktisk det er min lynhurtige komposition. Og så limer man den sammen, for eksempel. Det er, hvorfor jeg har gjort det, at jeg har brugt to baggrund, fordi jeg vil gerne få mere forskel fra baggrund til den der. Jeps. Det, som jeg gør nu, det limer jeg. Jeg bruger bare lips, det er ganske almindeligt. Og så limer jeg baggrund med den toppen sammen. Så har jeg det. Og simpelthen på det samme måde lime og fikse her. Så det er sådan en meget, meget simpel måde, hvordan man kan gøre det. Men muligheder er uendelige. Vi kan starte at lege videre med kanter og ja, bare gøre det. Alt muligt forskelligt. Det er til lille inspiration. Hej. Ja.